Hej internettet, velkommen til den her video. Som I nok kan se på overskriften, så har jeg en sindssyg nyhed til jer, som jeg har virkelig glædet mig til at fortælle jer. Som mange af jer nok ved derude, så har jeg simpelthen lavet min egen spillefilm, Team Albert. Der har selvfølgelig været et helt hold med at lave den. Men det er en film, der omhandler mig, Albert. Og hvis I ikke ved, hvad det er for en film, kan I lige se det klip af den her. Hvor lærer jeg at holde min kæft? Du havde jo ret. Ret i fede. I, at det er omsonst at lave en uddannelsesplan i en verden, der hele tiden ændrer sig. Der var noget fyret af. Det var ret skarpt. Er det rigtigt? Og det, jeg simpelthen skal fortælle jer i dag, er, at I kan komme til at se den her film gratis. Og ved I hvad? I hørte det. Gratis, kan vi se Team Albert gratis? Fuck ja, yeah, det vil vi gerne, Albert. Jeg har simpelthen fået lov til at vise filmen i fjernsynet nu på søndag. 16.25 kan I simpelthen se Team Albert-filmen på TV2. Jeg har glædet mig helt vildt sindssygt. Fordi rigtig mange af jer har været inde og se den i biografen og været sådan der, Albert, vi elsker filmen, det er en dejlig film, hold kæft for den gode film. Jeg har virkelig fået ros for filmen og for mit skuespil, og det er jeg virkelig, virkelig glad for. Ej, hvor I søde, det er jeg så glad for, og jeg er så taknemmelig for det, og ej, hvor gør det en glad. Ej, det gør mig virkelig glad, at I er så glade for filmen. Så hvis du simpelthen ikke har nået at se Team Albert-filmen, så tænd for fjernsynet 16.25 på TV2 søndag, og så tag familien med, sid med lidt popcorn, sid og hygge. Så kan du sidde og se Team Albert med din hund, eller hvis du har set den, kan du se den igen. Jeg glæder mig i hvert fald helt vildt sindssygt. Jeg synes, det er så sindssygt, at vi har fået lov til at vise den i fjernsynet, Team Albert. Efterfølgende, når den har været i fjernsynet, vil den også komme på TV2 Play og ligge der i noget tid. Så hvis I ikke lige når det i fjernsynet, kan I se med TV2 Play efter. Og så bare give den kærlighed, spred den, sig det til jeres venner, se Team Albert sammen, hygge jer, yeah, have det nice. Jeg glæder mig i hvert fald mega meget til, at I skal sidde derude søndag eftermiddag og se filmen. Og jeg vil blive så glad, hvis I skriver tilbage til mig på Instagram eller YouTube her, hvad I synes om filmen. Også bare jer, der eller har set filmen, men jer, der ikke har set filmen. Og vi har også andre gode nyheder. Nej. Prøv at kigge her. Det er en Robert-pris. Jeg var til Robert-showet i... Ja, det var så sidste søndag i søndags. Vi vandt simpelthen en Robert-pris Team Albert, og det er jeg sindssygt glad for, fordi de er der og vandt at stemme, så det betyder virkelig, at I kan lide filmen og være søde og vandt at stemme. Ej, hvor er jeg glad for det. Mega, mega mange gange tak. Jeg kan slet ikke tak jer nok. Og jeg tror ikke helt, I forstår, hvor fedt jeg synes, det her er for mig. Jeg har altid godt kunne lide at lave YouTube og også musik selvfølgelig og sådan noget, men jeg kan bare virkelig mærke, at skuespil og film det er det, jeg vil. Det er i hvert fald den vej, som jeg rigtig gerne vil. Jeg har altid haft en drøm, siden jeg var helt lille. I kan lige se her, hvor lille. Det er sgu lille mig. Siden jeg var helt lille, har jeg altid drømt om at ville lave skuespil og være med i film. Og det der med at få lov til at vise sine følelser. Fordi det har jeg bare altid følt for mig. Så jeg synes, det er så fedt, at jeg har fået muligheden for at lave film. Hvis I hopper ind og giver filmen noget kærlighed og hopper ind og ser den i fjernsynet på TV2 eller TV2 Play, kan det være, at vi laver en toer. Der er i hvert fald rigtig mange af jer, der er vilde med den, og det er jeg så glad for. Jeg vil bare sige, det er sgu en kæmpe drøm for mig, det her, der er gået i opfyldelse. Og jeg fatter stadig ikke helt, hvor stort det er. Det var sindssygt at være til Robertfesten og bare... Man er omgivet af alle skuespillere, filminstruktører, og folk kommer over og klapper en og siger tillykke med prisen, og hvor er det sindssygt gået, og jeg kan se klar til imod alt det love. Altså, jeg synes virkelig, det er nice. Jeg synes det findes sindssygt. Og så synes jeg bare, det er dejligt, at jer derude har taget så mega meget godt imod filmen. Jeg er så glad for det. Det var virkelig sjovt at skyde filmen. Det tror jeg også, I kan mærke, når I ser filmen. Vi optog hele filmen på 18 dage, så det var hurtigt. Men det var sygt hyggeligt. Og man var bare på set, og man blev et hold. Og det var så hyggeligt. Altså, jeg husker tydelige optagelsesdagene, hvor vi bare går og hygger. Og jeg tror også, det er lidt den vej i fremtiden, jeg også vil køre lidt mere med noget skuespil. I hvert fald på længere sigt, men det finder jeg ud af. Jeg synes i hvert fald, det er sygt nice at lave film. Og jeg er så glad for, at I derude gider at se det, jeg laver. Også bare generelt. Jeg tror så ikke, jeg har takket jer nok for, hvor søde jeg er. I hjælper mig, når jeg kommer med ny musik. I hjælper mig, når jeg kommer med en YouTube-video, en film. Altså, jeg havde fandme ikke regnet med det her, da jeg var 6 år. Det synes jeg virkelig er... sindssygt. Altså, jeg kan slet ikke fatte det, faktisk. Så jeg håber i hvert fald, at I vil gøre mig mega glad at hoppe ind og se filmen på TV2 16.25 og tage familie med, venner, og så sig mig, hvad I synes om den efter. I kan også skrive til mig, hvad I synes om den, hvis I allerede har set den.
Jeg synes, det er virkelig vildt med filmen, hvor gode anmeldelser den også har fået. Jeg har slet ikke regnet med, at den vil få så gode anmeldelser. I kan se, Berlinske giver den 4 stjerner og skriver chillax. De unge klarer skærne i dansk ungdomsfilm. Politikken skriver, både filmen og Albert har en afvæbnende charme og et godt budskab om at stole på sig selv. BT Metro skriver thumbs up til Albert. Nova skriver en hyggelig og varm film om venskab og drømme. Der er alle mulige anmeldelser, og jeg synes virkelig, det er nice, alle de anmeldelser, vi har fået, og den måde, folk har taget imod filmen, det er jeg virkelig, virkelig glad for. Og jeg gider ikke sige for meget, hvad filmen handler om, eller det ved I nok allerede, den handler om mig. Og så handler om, at man skal følge sine drømme, og jeg går i gymnasium, og jeg starter en YouTube-kanal, og lidt af det hele sjove. Det var mega sjovt at spille. Så jeg vil bare lægge den her ud, fordi jeg gerne vil ligesom forklare jer, at jeg vil bare gerne lægge den her ud, fordi der er så mange af jer, der har spurgt, Abba, hvornår kan vi se Team Albert? Kommer den på streamingtjenester? Hvad sker der? Jeg tror også, den kommer på en masse andre streamingtjenester, efter den er kommet på TV2, men først kører den lige på TV2. Så I er nødt til at se den der, men sådan er det. Ellers må I låne TV2 abonnement eller noget, men I kan i hvert fald se den. Så det var en lille anderledes video for mig her. Der bliver ikke klippet så meget gang inden, det er bare lidt talk og hygge. Så vil jeg bare ønske jer en rigtig god dag og weekend, og så håber jeg, at vi kan sidde sammen søndag aften og se filmen. Altså, hver for sig, men vi sidder alle sammen og kigger på den. Så ja, mange gange tak, og have en god weekend. Vi ses, hey!